Hold op, hvor er det blevet varmt udenfor. Og selvom vi kan søge ind i skyggen og komme af med varmen, så kan vores kæledyr det ikke på samme måde. Derfor er det rigtig vigtigt, at du holder øje med, om dit kæledyr er ved at få det for varmt og er i risiko for at udvikle et hedeslag. De første symptomer på, at dit kæledyr er ved at få det for varmt, kan være, at den søger mod kølige steder, drikker lidt ekstra. De næste symptomer kan være, at de begynder at halse rigtig meget, puste rigtig meget, bliver sløje og sløve, har opkast, de selvfølgelig bliver varme at mærke på, og derfra kan de udvikle sig til et decideret hedeslag, hvor de simpelthen går i chok. Der findes forskellige ting, du selv kan hjælpe dit kæledyr med, for at det ikke når så vidt i den her varme. Sørg for, at dit kæledyr har adgang til skygge, eller kan søge ind på nogle kølige, kolde gulve, eller at der er meget ventilation i det rum, dit dyr opholder sig mest i. Hold øje med, at dit kæledyr drikker, og at det har fri adgang til vand hele tiden. Og man kan eventuelt putte lidt istænder i, så det holder sig koldt i længere tid. Har du en kanin eller en anden gnaver, kan det være en fordel at bruge et fryseelement, som du vikler ind i et håndklæde og kan lægge ind i buret til dyret. De her tips er forebyggende. Er du det mindste i tvivl om, din kæledyr er ved at udvikle et hedeslag, så kontakt din dyrlæge.